Overvægt. Hvad er det, der rammer mig? Og hvordan vil det påvirke mit liv? Men så tænker jeg i stedet på sol, vand, salt, varme. De ting, der hjælper. Så der er over mig. Fordi jeg ved, at jeg har masser af venner, familie, netværk, der bakker op. Jeg spiller så meget teater, jeg kan. Og jeg vil gerne være professionel skuespiller. Og på gode dage, der kan jeg faktisk spille hvad som helst. Og på de dårlige dage, I'm
sygdom, der til kræfterne ikke styrer mit liv. Jeg er aktiv, jeg dyrker sport. Det meste af tiden, det er mit fritidshobby. Jeg elsker det. Og hvis jeg står nede i fitness.dk, og der er en eller anden idiot spader, der kigger på mig, så rager det mig. Fordi jeg ved, jeg har masser af venner, familie, netværk, der bakker mig op. Jeg spiller så meget teater, jeg kan. Og jeg vil gerne være professionel skuespiller. Og på gode dage, der kan jeg faktisk spille hvad som helst. Og på de dårlige dage, der kan jeg, helt uden makeup, spille overlevende fra en atomkrig.